Hvem kan hjælpe med at bekæmpe klimaforandringer, beskytte Europas naturressourcer og beskytte og bevare EU's landdistrikter? Svaret er vores landmænd, som ofte befinder sig i miljøets frontlinje og arbejder hårdt for at producere mad nok til over 500 millioner europæere, mens de slås med de negative virkninger af klimaforandringerne. Landmændene leverer på den måde offentlige goder, som de får støtte til fra den europæiske union i henhold til den fælles landbrugspolitik, eller FLP. Den seneste reform har gjort landbrugspolitikken grønnere for at sikre en bedre beskyttelse af jorden og vandkvaliteten og bevare biodiversiteten. Landmændene opfordres også til at vælge endnu mere miljøvenlige produktionsmetoder, som for eksempel økologisk landbrug. Store investeringer i forskning og teknologi hjælper landmændene med at indføre innovative produktionsmetoder, som understøtter bæredygtigheden i landbruget. Den nye landbrugspolitik fremmer den nænsomme udnyttelse af vores begrænsede naturressourcer. Det er afgørende både for produktionen af sunde og næringsrige fødevarer og for vores livskvalitet. I dag, i morgen og for de kommende generationer. Europas fælles landbrugspolitik. Vi passer på vores rødder.